Vi laver et samarbejde med et firma, hvor vi udvikler en maskine, som skal kunne samle søsalat op langs de danske fjorde. Søsalat er en invasiv tangart, og der er en kæmpe stor interesse i at høste her, fordi man kan både bruge det til fødevarer og så bioplast. At det overtager ligesom alt andet liv i og omkring det her vandmiljø, så der er ikke noget andet, der kan leve. Så derfor er det meget, meget lukrativt, at man kan samle det her søsalat op. Den absolut bedste ting ved at arbejde på vores projekt, det er frihed under ansvar. Det her med, at man har muligheden for at arbejde med noget, som man synes er spændende. At du har en masse fag, du skal vidt omkring på din uddannelse, og projektet er med til ligesom at samle det og give dit eget præg på, hvad det vil sige at være maskiningeniør. Og det er også det, der er så fedt ved det, fordi at vi som studerende, vi er selv ude og søge de her projekter. Og det er der, hvor vores egen personlige interesse virkelig kommer i spil. Det starter egentlig med, at man laver en masse brainstorming på idéer. Hvad kunne vi egentlig godt tænke os, og hvad skal den kunne, den her maskine? Og vi arbejder sammen med et firma. Og det her firma, de har jo selvfølgelig også nogle helt specifikke krav, som de godt kunne tænke sig, at den her maskine den skulle kunne. Det fede ved det her med at arbejde sammen med virksomheder, det er, at man får muligheden for at lave noget, der egentlig kan anvendes. Fordi at for mit vedkommende, så hjælper det rigtig meget på motivationen, at jeg ved, at det kan bruges fremadrettet, i stedet for at få en opgave udleveret for underviserne. Og det er noget, det jeg personligt rigtig godt kan lide, det er det her med, at der er så kort fra tanke til virkelighed, som man kan sige det på den måde. Det synes jeg er super fedt.